Her ser du Mikkel, som er en terrier, og han er 2 år og skal være her i 14 dage, og i dag har han været her en uge. Mikkels udfordringer, det er, at hans ejer har ikke nogen værdi, når de kommer udenfor. Han er rigtig god i haven, men lige så snart de kommer ud, så er dufte, hunden, alt andet meget mere interessant. Det vil sige, at han trækker rigtig meget, og han har stadig ikke noget utålmodighed, vi skal have arbejdet med, og han piver meget. Det er blevet meget bedre, men han skal lige lære det der med roen. Ja, det var godt. Så vi er ude at træne det der med at møde andre hunde. Det er ikke fordi han gør af dem, men han piver rigtig meget og hopper og danser. Så det skal vi også have trænet, så hun kan få en rolig tur, og hun får nogle gode værktøjer til, hvordan hun skal gøre, når hun kommer ud i de situationer. Ja, det var godt, skat. Ja, det var godt, ja. Så det var lidt herfra. Nu er vi kommet ned på den store plæne, og det er jo stor stimuli, det er nyt. Hvis man har en hund, der har svært ved stimuli, og man ikke kan få dem til at tage godbid og sådan noget, så må man lige vente. Så står du i øvelse 1, indtil der falder ro på, og man ligesom kan mærke, at nu er han der. Mikkel her har det med at pive og være utålmodig, og jeg kan i hvert fald slet ikke gå i gang, hvis han piver. Det gør han ikke nu. Men han kan stadig finde på det en gang imellem, men jeg må lige sådan mærke efter. Det var godt. Sådan der. Nu er han på godbid, så tænker jeg egentlig godt, at jeg kan begynde. Ja, kom! Nu er han jo interesseret i alle mulige andre ting end mig. Ikke lige nu, men det var han. Men jeg skal stadigvæk arbejde rigtig meget for at få hans opmærksomhed. Nu skal jeg lige se på dem. Nu er vi ude at træne, hvor der virkelig er stimuli i form af dufte på begge sider. Og han får ikke lov til at dufte endnu. Men vi kommer der til, hvor at han kan dufte, når vi går. Så du ved, en helt almindelig snor, han bare kan dufte stille og roligt. Men vi bliver lige nødt til at vise, men du skal være med min side først. Det skal sidde fast, når jeg siger det. Og så næste. Det næste er, at så kan han få lov til at snuse alt det, han vil, når han er ude i langlægen. Og så fletter vi det sammen med, at han går pænt ved siden af mig. Sådan, så det sætter sig rigtigt. Fordi det er ikke sjovt at gå tur med en hund, der bare er fuldstændig ligeglad med, hvad man siger. Og bare trækker afsted. Om jeg skal lige snuse her og der. Og man ingen værdi har. Så det er lige ved at lære ham, at det kan betale sig. Jeg giver ham ikke så mange godbidder lige nu, fordi vi er et nyt sted. Og når vi er et nyt sted, så er det meget stort stimuli for ham, og så er han ikke lige på godbid. Jeg kan lige prøve, hvis jeg sætter ham. Sit. Sit. Jeg kan få ham til det, når han sidder. Men ikke lige endnu, mens vi går. Og man skal huske, skal vi prøve? Jo, nu vil han gerne. Og man skal huske, nu når man skal træne sin hund at gå pænt, så er det altid bedst. Eller nemmest. Man får størst succes med at starte alene. Og når man så har fået det på plads, når man er alene, så er det den anden. Hvis man har en partner, eller de andre, der går med hunden, skal også have styr på det alene. Fordi
når man er to, og man snakker sådan noget, det kan han mærke, så skal man kæmpe endnu mere for det. Men når man har fået styr på det begge to, så kan man begynde at gå sammen. Og så skal man huske, når man begynder på det, vi vender lige om her. Når man begynder på det, så starter man forfra, fordi det er et nyt billede. Ja. Ja, det var godt. Her handler der rigtig meget om at snakke med til ham. Så jeg er mere interessant end dem, der spiller bold dernede. Ja, kom. Jeg hiver ikke i ham. Jeg venter lige. Ja. Det var godt. Sæt den der. Det er sådan en hård og fin balance med ens energi. Med tænder og slukker. Sæt den der, Mikkel. Det var godt. Sådan der. Jeg tænder og slukker. Jeg tænder, hvis jeg kan mærke, at han er ved at være på vej væk fra mig. Ja, kom. Og hvis han kommer for meget op at køre, så slukker jeg igen. Sådan der, dreng. Ja, kom. Sådan der. Det var godt. Så jeg roser ham, når han kommer. Og han skal vide, at det han gør, det er godt. Sådan der. Så jeg er mere interessant end alle de dufte og det stimuli, der er dernede. Det er jo børn, der leger og sådan noget. Ja! Sådan der, dreng. Det var godt. Sådan. Kom, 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 kom. Så kan man lige flette det sammen med de andre øvelser, så den bliver lidt sjovere. Det var godt, dreng. Sådan der. Det var godt. Det var det. Ja. Det er et nyt billede, at når man går to sammen. Og der skal man huske, så snakker man ikke i starten, og man griner heller ikke. Men det, jo bedre han bliver, så kan man putte snak og grin sammen. Og man er mere sådan sig selv. Men det er, han mærker tydeligt, hvis man ikke er på. Og går man i, altså, hvis man skal ud og gå mange, og han ikke har det der på plads med at gå pænt, og man stadig kæmper for det, så er det at gå forrest. Fordi ellers vil han jo op til de andre. Men man bliver nødt til at tage et skridt ad gangen. Og så bygge på. Og nu her, når han har gjort det godt, så kan han få lov til at få en langline på, og så har han frihed. Når han så har frihed, måske 2 minutter, får jeg ham til at gå pænt igen. Og kan han administrere det, og han stadig går pænt, så kan han godt administrere den frihed, og så kan jeg bygge mere og mere frihed på. Men hvis han så ikke kan finde ud af det, så er jeg gået for hurtigt frem, så må jeg lige træde nogle skridt tilbage. Ikke også? Ja. Og jeg ved jo, han har tisset og pruttet, fordi det gør jeg altid med ham med en stor tur, inden jeg går ud og træner gå pænt. Møder jeg en anden hund, som også er en af hans store udfordringer, så er det jo til 1. Se om han er på en god bid. Nej. Nu er stimulien lige lidt for stor. Så venter jeg bare. Ja, det var lige lidt herfra.